Hej og velkommen til endnu en renovationsblog. Og i dag er det faktisk den sidste renovationsblog, fordi vi mangler godt nok ikke meget. Vi mangler bare lige de der billeder ind i krybdyrsrummet. Dem mangler vi lige at finde en plads til herinde. Og så skal mit gulv lige vaskes, efter vi har arbejdet her og sådan noget. Og så skal vi en tur i Power og Skovsen i dag. Fordi så kan jeg få købt en bordopvaskemaskine, som jeg har ville have i ret lang tid. Og så kan jeg også få købt et nyt køleskab. Og grund til, at jeg skal have købt et nyt køleskab, det er ikke fordi det jeg har nu, det fejler noget overhovedet ikke. Det er bare fordi jeg mangler fryserplads. Min fryser, den er simpelthen så lille. Prøv at se, hvis jeg åbner den, så er der ikke så meget plads, kan I se. Der er mus og rotter her til slangerne, og så op i den øverste hylde, der plejer jeg at have min varme mad stående. Og så ellers så er det jo bare køleskab for resten af pladsen. Altså her er der fint nok plads med, men jeg kunne godt bruge en større fryser. Så det skal vi op og kigge efter i dag. Sådan et køleskab, hvor det er halv-halv, altså lige så stor fryser som køleskab. Og så det her skab her, det kan heldigvis pilles ned, så jeg kan få et køleskab helt derop til agtigt. Sådan hvor halvdelen det fryser, den anden halvdel det køleskab. Så det skal nok blive spændende og dyrt. Jeg har allerede været ved at kigge på deres hjemmeside, så ja. Men så er det jo godt, jeg har penge på min børneopsparing. Den fik jeg jo, der blev 21, så det er da godt, at jeg har den. Så ja. Og nu klokken 8:24, og far han kommer omkring 10-tiden, fordi så kan vi komme ned i Skovsen og Power og sådan noget, og så kan vi lige få gjort det der sidste noget med billederne og få vasket gulvet. Og så tror jeg faktisk, at vi er færdige. Så en lille uges tid har det her projekt taget, men vi har godt nok også nået mange ting hver dag, så det er nu ret fedt. Så velkommen til den her allersidste renovationsblok her. Så er min far kommet, og der er lige blevet støvsuget, og nu skal han til at vaske mit gulv. Og så imens det tør, så skal vi ud og kigge efter bordopvaskemaskinen og køleskab, så der også lige blevet taget nogle mål, så det skal nok blive spændende og dyrt, men jeg har da heldigvis penge til det, så det er da heldig nok, så det bliver spændende igen i dag. Så er der blevet vasket gulv, og nu er vi på vej ned til Power for at se, hvad de har. Så Power, Skovsen og Harald Nyborg har åbenbart også hårde hvidevarer, så det er de tre steder, vi kan kigge, så det skal nok blive spændende at se, hvad de har. Finder vi lige ud af, hvad der ellers er. Så har jeg fået kigget på bordopvaskemaskinen, og det bliver den her, så det nu, det bliver spændende. Så er mig og min far kommet hjem fra Skovsen. Det er faktisk rigtig mange timer siden, jeg er kommet hjem, fordi nu klokken 19:28, kan I se. Nu klokken simpelthen 19:28 om aftenen, og det er simpelthen fordi, da vi kom hjem fra, vi har både været i Skovsen, Power, Harald Nyborg og T. Hansen, men grund til, at jeg simpelthen ikke har fået lavet klip før nu her omkring halv 8-tiden, det var fordi, da vi kom hjem fra Harald Nyborg og alle de andre butikker der, der kørte jeg over i hus 9, fordi der er en ny beboer, der er ved at flytte ind i hus 9, som jeg har gået i skole, fritter og på efterskole sammen med. Så det bliver mega spændende. Så der var jeg lige over et par timer, og så klokken 4, der tog mig, Anna, pædagogen, og så Kirsten, der tog en tur i Netto for at købe slik, og jeg tog bare med for at hygge og sådan noget, men så endte jeg alligevel med at købe noget. Det ligger herover på mit køkkenbord, hvis vi lige kører herover. Jeg købte sådan en pose dumlekarameller, og så købte jeg Big Ben karameller. Så det var nu mega lækkert, og så da vi havde været i Netto, så kørte vi forbi den store menu, og så kom Anna lige i tanke om, at det kunne være, at de har de der perler fra Haibo, som jeg har snakket om lige siden vi har været på beboerferie. Og det havde de blandt selv slikafdelingen, så Anna hun blandede en hel pose til mig for 52 kroner med kun de der perler i. Så det var nu mega lækkert, og den er her pose. Så hvis jeg lige folder den op her, så kan I kigge ned i her. Der er rigtig mange af de der Haibo perler der, så det er mega lækkert. Så ja, og vi fik faktisk både købt køleskab og bordopvaskemaskine, sådan et køle-fryse-køleskab. Men vi har ikke fået det med hjem i dag, fordi de havde det desværre ikke. Skovsen havde desværre ikke de to hårde hvidevarer. Men på mandag klokken 2, så får de varerne hjem, og så skal mig og far afsted, og så bliver det tilsluttet. I hvert fald køleskabet og fryserne og sådan noget. Og så mit køleskab, det har jeg allerede fået solgt. Det vil min far og så hans kæreste købe til. De har jo sommerhus på Læsø, så det vil de købe der til. Så det er mega fedt. Så det er jeg allerede kommet af med. Så det er mega fedt. Så nu skal vi bare lige have hentet det andet køleskab, som der har en større fryser, og så få det sluttet til, før de kan tage det her med på Læsø på tirsdag. Så det er mega fedt. Og det er også mega fedt, de der to hårde hvide var der. Altså køle-fryseskabet og den der bordopvaskemaskine der. Det fik jeg rabat på. Fordi ellers så ville jeg for begge ting, så skulle jeg give
8.200 kroner for begge tingene, men jeg fik rabat på, så jeg sparede faktisk at lige 3.100 kroner på tingene. Så i alt så kostede det kun 6.700 kroner, så det var mega fedt. Og ja, jeg har tændt min computer op, kan I se her. Så det er mega lækkert. Så nu vil jeg bare sidde og hygge mig med at se lidt YouTube. Og når jo også for første gang, så skal jeg sove i min nye seng, som også er min nye lejlighed nærmest, fordi den er blevet lavet helt om og sådan noget. Fordi Rikke, hun har taget hjem til sine forældre og skal være i weekenden. Så det glæder jeg mig lidt til at prøve, så det skal nok blive fedt. Men nu vil jeg se YouTube. Så har jeg fået set noget YouTube-videoer, og det var nu hyggeligt nok. Og en anden ting, som vi også har fået lavet i dag ved min lejlighed, udover at have været i Skovsen, Power, T. Hansen og Harald Nyborg, så har vi også fået hængt det sidste Michael Bach-billede op i min lejlighed, kan I se her. Det hænger her på det her skab her, hvor mit køleskab det står, og hvor mit nye køleskab også skal stå, sjovt nok. Det er lidt højere end det her, fordi fryseren er næsten lige så store som køleskab, lidt mindre. Så den her plade her, den ryger af, så køleskab når helt derop til den der revn deragtigt. Og så er fryseren allernederst, og så køleskabet øverst. Så fryseren er der, hvor mit køleskab er nu, og så er køleskabet der, hvor min fryser er nu. Og så et flot Michael Bach-plakat hængende på siden af mit køleskab. Og så min opslagstavle. Så det er mega fedt. Og så når jeg har fået installeret både mit køleskab og min bordopvaskemaskine, så er vi faktisk fuldstændig færdige med min lejlighed, mig og min far. Så det bliver rigtig dejligt at kunne slappe af og nyde det og sådan noget. For jeg har godt kunne mærke, at den her uge her, hvor vi har renoveret min lejlighed, det har sgu taget lidt hårdt på mig. Både på mig og min far, for min far har også været træt, når han er kommet hjem, har han sagt. Så. Og det har jeg især også kunne mærke om aftenen, når jeg har skulle sove inde ved Rikke og sådan noget. Eller bare generelt om aftenen. Der har jeg godt kunne mærke, at jeg har været lidt mere træt, end hvad jeg plejer at være. Så det bliver nu dejligt at blive færdig med det her projekt her. Så kan min far også få lidt sommerferie, så det skal nok blive fedt. Og når ja, jeg har ikke engang fået vist jer mit depotrum, efter vi har fået flyttet min sofa og mit gamle skrivebord herude, og fået flyttet nogle plastikkasser ud, fordi det eddermame blevet proppet nu, det her depotrum, end hvad det var før. Og jeg har sat nøglen i her, kan I se, så nu skal jeg bare lige dreje. Sådan der, den var lidt stram åbenbart, og så åbner jeg her, og det er meget proppet. Det er mega proppet mit skab, kan I se. Det er højmøbel, det er min sofa, det er rød, det er også til min sofa. Og så er der ting hernede, og så stativ til mit skrivebord, og så er der også en bordplade til mit skrivebord et eller andet sted, og sådan en stiver et eller andet sted. Og så der er den der reol der, som vi, mig og far, vi købte hjem og fik. Så det kan I godt se, der er ret proppet her i mit depotrum. Men det kunne da være, at der er det hele. Så det var da heldigt nok. Fordi hvis det ikke kunne være der det hele, så havde vi et problem. Så vidste vi ikke, hvor vi skulle gøre af det. Så ja, så det er mega dejligt, at der kunne være plads til det hele. Men nu er det godt nok også propfyldt mit skur. Men det er da dejligt, jeg har sådan et depotrum. Så det er da dejligt nok. Så vi ses på mandag, hvor vi skal hente mit køleskab og min bordopvaskemaskine. Så blev det endelig mandag. I dag er det mandag den 24. juli. Så i dag klokken 2, så skal mig og far ned i Skovsen, for at så forhåbentlig at hente mit nye køleskab og hente min bordvaskemaskine. Og der sker faktisk også en anden ting i dag, hvor det er den 24. juli. Keeper, min kongepyton, Keeper 2.0. Det er et år siden, jeg købte en i dag, så det er mega fedt. Men nu klokken 12.12, kan I se på min arm. Klokken den er 12.12, så om 1 time og 48 minutter, så klokken 2, og så kommer min far der omkring. Og så skal vi ned i Skovsen for at forhåbentlig at hente mit nye køleskab og hente min bordvaskemaskine. Så det skal nok blive mega fedt. Så lige indtil klokken den er 2, så vil jeg bare sidde og se lidt YouTube. Jeg har tændt min computer, kan I se her. Den står simpelthen så flot op på det her skrivebord her med lyset og så skærmen og sådan noget. Den fik vi just her i fredags, så nu er de fuldstændig lige, og der er ikke en skærm, der er højere end den anden, eller en, der er lavere end de andre og sådan noget. Så det er mega fedt, så jeg vil bare sidde og hygge mig med at se noget YouTube indtil klokken den er 2, så det vil jeg hygge mig med. Så er jeg lige blevet hentet af min far, og nu er vi på vej ned i Skovsen for at se, om vi har et køleskab og en bordvaskemaskine til mig, så det håber vi, at de har, så det skal nok blive spændende at komme derned. Så har vi fået hentet mit køleskab og min bordvaskemaskine. Det er læsset op her i traileren. Hvis I kan se noget fra min kørsel. Det er der, hvis I kan se lidt. Og det kunne lige præcis være der, som jeg forstod det på min far. Der var måske lige en millimeters plads tilbage eller sådan noget. Og nu han går ind i T. Hansen.
for at købe et cykelstativ til, når de skal på Læsø, fordi det har de åbenbart ikke. Så. Og så når han har gjort det, så skal vi hjem med de her ting her, og så er det sat op og alt sådan, så det skal nok blive spændende. Her er tingene. Køle, fryser, køleskab og så bordvaskemaskine. Det fylder nærmest hele traileren, så det er ret, det var da ret heldigt, at det kunne være der. En pakke ud af to, så mangler vi mit køle, fryser og køleskab. Så nu min bordvaskemaskine, der kommer ind. Ud af to pakker er kommet ind nu, så nu skal det bare pakkes op, så det skal nok blive spændende. Så er min bordvaskemaskine og mit nye køleskab pakket op, og mit køleskab, det er sluttet til, kan I se. Jeg sagde, det er mit køle, og det er blevet sluttet til, og så det her, det er køleskabet. Der er kommet ting ind i igen, og så nedenunder, der er fryseren, og den ser simpelthen sådan her ud. Så er der min mad til, når jeg skal på gennem her, ikke lige nu, for jeg er sommerferie, og så muser rotter i den øverste hylde, og så er der en lille skuff her. En lille skuff, men en ret dyb skuff. Og så er der ikke noget håndtag på det her køleskab og fryser, som der er på det gamle case her. Det her, det er det gamle køleskab. Der er håndtag på, der er der ikke på det nye, så det stikker ikke ud, så det er ret fedt. Og I kan godt se, fryseren på det nye, det er noget større end på det gamle. Og det er fra mærket Blomberg case. Lærer lige mærke til, så ja, det er nu ret fedt. Men nu sagde jeg jo, at min bordopvaskemaskine var sluttet til. Den er ikke sådan 100% sluttet til. Strøm og vand er sluttet til, men den der blandingsting, eller der hvor der kommer vand ud, tror jeg det er, den er ikke sluttet til, fordi den er her, så den er sjovt nok ikke sluttet til. Og det er den simpelthen ikke, fordi der hvor den skal tilsluttes, jeg ved ikke om I kan se det, der om bag ved bordvaskemaskinen-agtigt, der er der kun én hane, og der skal jo være to til vand ind og vand ud-agtigt, og der er kun en af de der haner der, siddende på det der vandrør der. Så vi skal lige have købt sådan en, hvor der er to haner på-agtigt, og så have skiftet den ud, så vi skal slukke vandet, og den skifte ud alt muligt, så det bliver ikke lige nu, og her den bliver tilsluttet min bordvaskemaskine. Det bliver først en gang, når at far og hans kæreste kommer hjem fra Læsø, for så skal vi lige en tur hjem og fikse for at have købt sådan en hane med to tilslutninger i, så vi kan få den tilsluttet, men ellers så skal den stå her. Så skal den stå her, bordvaskemaskinen, og de der plader der, sådan, det er bare lige for, som jeg kunne se, hvor højt den kunne komme op, og hvordan det ville se ud. Det bliver også lavet om på et tidspunkt. Så, men ja, nu har jeg da fået et køleskab og en bordvaskemaskine, så det er mega fedt. Eller, jeg har købt det, så det er mega fedt, så nu har jeg meget mere plads til mus og rotter og alt muligt. Så nu mangler vi bare at få tilsluttet min bordvaskemaskine på et tidspunkt, så den 100% virker i hvert fald. Men der er i hvert fald strøm i, fordi jeg kan tænde og slukke den, så det er mega fedt. Og når man åbner den, så trækker man bare ud i den her, og så er det der, hvor man putter, er det her, man putter opvasketops i og til bestik og alt sådan. Som i en rigtig opvaskemaskine. Så ja, så det skal nok blive mega fedt, når jeg kan komme til at bruge den, så det skal nok blive fedt. Så er det lidt tid senere, nu klokken 17:13, og min far, han er lige taget hjem nu. Vi har fået trænet, og så der han var på genbrugsplads med alt det der pap og flamingo og sådan fra mit nye køleskab og fra min bordopvaskemaskine. Så kørte han lige forbi hjem og fix for at se, om han kunne finde sådan en adapter, som han kunne få udskiftet den gamle main, hvor der er to, hvor man kan tilslutte både vand og så det andet og sådan noget til opvaskemaskinen. Jo, han købte en, men den passede desværre ikke til, så den bliver nødt til at returnere, så det bliver først efter de kommer hjem fra Læsø. I dag er det mandag, så de tager afsted i morgen, hvor det er tirsdag den 25. juli, og så kommer de hjem tirsdagen ugen efter, så yes. Men der er jo som sagt koblet strøm til, så nu kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når man tænder den. On off knap her, holder inde eller trykker, og så kan I se her, der, så lyser de her to, tror det også er lidt to knapper, eller sådan, de lyser røde, og så er der display her, og så er der nogle forskellige knapper her og sådan noget. Og så for at slukke igen, så er det vist bare at holde inde, og så slukker den. Så det er nu mega fedt, og så for at åbne den, så tager man fast her, og så lige rykker ned, eller hiver lidt ud, og så er der til bestik. Det er så smart, fordi det her, det er bare, hvor man skal lægge bestikket. Altså, hvis jeg tager noget bestik her, så er det bare, hvor man lægger bestikket, som det ikke står opad, eller sådan noget, som det ikke vender den forkerte vej. Så er det bare at lægge bestikket. Så det er rigtig smart. Jeg vil lige lægge tilbage, sådan der. Og der er sådan to af dem her. Der er en nederst, og så er der en øverst. Så det er faktisk rigtig smart. Også er der plads til kopper og sådan noget her ved siden af. Og så tallerkener i den nederste og sådan noget. Så det skal nok blive mega fedt. Og så når man lukker, så lukker man dertil. Så skal man lige presse den ind, så siger den sådan en klik-lyd der, og så er den lukket. Og så er den ellers klar, når den er fuld til at blive startet. Så det er mega fedt. Men nu skal der ikke ske så meget. Nu skal jeg bare sidde og hygge lidt. Måske se lidt YouTube, og så
så her om snart, så skal vi spise, og det skal nok også blive lækkert. Så er det lidt mere tid senere, nu klokken 18.50 om aftenen, og ja, der skal ikke ske så meget mere andet, end at jeg bare skal hygge mig med at se noget YouTube og bare slappe af og sådan lidt af hvert. Og ja, vi fik jo ikke sat min bordvaskemaskine til, fordi der ikke er plads til at få sat vand til og fra og sådan noget, så ja. Så den kommer først til at virke her om en uges tid-agtigt, så vi ses om en uges tid, når vi får min bordvaskemaskine til at virke. Så blev det endelig tid til at få sat min bordvaskemaskine til. I dag er det onsdag den 2. august, og klokken den er 9.27 om morgenen, og min far han kommer sådan cirka klokken 10, og så skal vi se på at få den sat til. Han var her jo i mandags i sidste uge, fordi han lige var kørt en tur forbi hjem og fix for at se, om de havde sådan en ekstra sådan vandadapter noget til os, som der passede på slangen og sådan noget. Men den passede desværre ikke. Så han kom hjem fra Læsø i går, hvor det var tirsdag den 1. august. Så i dag der skal vi se og prøve at se, om vi kan få sat min bordvaskemaskine til. Så det skal nok blive spændende, så det håber jeg da. Så er min far kommet, og han også lige kørt igen, fordi vi har lige været nede i sådan en VVS-ekspertbutik for at købe det, vi mangler for at sætte min bordvaskemaskine til. Og så har vi været i den store menu for at købe noget opvasketaps til opvaskemaskinen og noget sådan noget rensehalløj til kalk og sådan noget. Og så er han lige kørt, som sagt, fordi min fars kæreste lige skulle bruge bilen, så kan vi få fikset den med opvaskemaskinen, imens hun bruger bilen. Så det vi har købt, det ligger her på bordet, kan I se. Ligger lige nogle kvitteringer, det er ikke så spændende. Men så har vi købt sådan noget, et eller andet noget, middel noget, der skal bruges til opvaskemaskinen. Det har jeg ikke rigtig forstand på endnu. Og så er opvasketapsene her, det er bare for first price. Man kan godt få nogle, der er dyre, men nu prøver vi lige dem at tage starten med. Og så har vi købt sådan nogle endestykker her, som det her stykke her, hvor slangerne de skal sættes på, fordi der ikke er nok, fordi der kun er en tilslutningsmulighed. Så skulle vi bruge sådan en træ, sådan en her, hvor der er træ, som vi kan få sluttet vand til at løbe ind og vand til at løbe ud eller sådan noget. Og så noget tape, der slutter tæt sådan på pakningerne her, som der lige skal rundt om, så de bliver mere tætte. Så ja. Og så noget salt, noget opvaskesalt eller sådan noget i sådan en pose. Det er også bare noget af det billige, vi har købt, bare for at prøve at se, om det virker, eller så må jeg have købt det dyre. Så ja, og han har taget værktøjskassen med igen i dag. Den er lige der, kan I se. Så det skal nok blive mega spændende. Nu er klokken så 10.53 om morgenen, så det har lige taget lidt tid, men det var nu spændende nok at komme ned og se sådan en VVS-ekspertbutik der. Så det var nu spændende nok, så nu venter jeg bare på far, han kommer tilbage, og så skal den blive sluttet til, så det skal nok blive spændende og mega fedt. Så er min bordvaskemaskine blevet sluttet til. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det den. Fordi den har vi lige sat til at vaske noget, jeg havde i min vask. Så det skal nok blive spændende, når den er færdig. Og den larmer faktisk ikke så meget. Så det er mega fedt, den er blevet sat til. Kan I se her. Så er der display her, så kan man se, hvor lang tid det tager, før den er færdig. Og så kan man, er der nogle forskellige programmer, der den lyser og sådan lidt ret. Så det er mega fedt, så det er faktisk ret nemt at holde øje med. Når man skal vaske, hvad for et program, man skal bruge, fordi den lyser der på det program, så det er faktisk mega fedt. Så er min bordvaskemaskine blevet færdig med at vaske op, og mig og far, vi har fået trænet, imens den var ved at vaske op, så det er mega fedt, den er færdig, og den, når den er færdig, så begynder den at beep, og det der display, den begynder at blink, så det er mega fedt, så den er færdig, og så har jeg lige åbnet den bare lige lidt for, så at dampen, den kan komme væk, og som de ting, der er blevet vasket op, de ikke er så varme, når jeg skal tage dem ud, kan I se her. Så står den bare lige sådan her, og så tingene der, skål i den øverste, og så glas og sådan noget i den nederste, og så bestik i den øverste. Så det er da mega fedt, så nu vil jeg lige få taget alle tingene ud og få sat det på plads. Så har jeg fået tømt min opvaskemaskine for allerførste gang, så det er mega fedt, og det ser rent ud. Så det ser ud, som det virker, så det er mega fedt, og den larmer ikke særlig meget, så det er en god ting, så ja. Og der er en masse programmer, sådan forskellige programmer, hvor lang tid det skal tage om at vaske og alt sådan noget, så det er mega fedt. Men grunden til, at jeg har sat jer her på mit skrivebord, det er fordi,
at jeg lige ville fortælle jer, hvad det egentlig har kostet at renovere hele min lejlighed, sådan med nyt skrivebord, få malet min væg rød og få lavet mit krybdyrsrum med den der plade der, alt sådan noget der. Så ja, så jeg sætter min telefon til at optage, den optager nu, kan I se her. Og så hvis vi går ind i min danske bank, fordi så kan jeg nemlig se det hele. Og så går ind i lommeregner. Og så finder jeg lige der, hvor vi startede. Det første, jeg brugte penge på, det var i hjem og fix. Det var malerudstyr og sådan afdækning, så malertæpper og sådan. Og lidt mere sådan noget. Det gav jeg 137 kroner for. Så hvis vi tager det ind i lommeregneren, og så siger vi plus. Og så siger vi farveviften. Det er 1152 kroner. 1152, og så siger vi 30,30 øre. Plus, så er det 1400 indtil videre. Og så har jeg brugt penge i Jysk. Der købte vi plastikkasser til at få sat nogle ting ud i mit skur og sådan noget, som bøger, sådan som jeg ikke bruger mere. Så yes. Så der kom jeg ind med et mini plus. Så er vi oppe på 1600. Og så har jeg brugt penge hjem og fix igen. Det var 1600. Det var lidt over 1600 kroner, jeg brugte der, fordi det var der, jeg købte bord til skrivebord og de der bordben og de der væg, som vi har brugt til at lave mit krybdyrsrum med og sådan noget. Så i alt så kom jeg ind med 1, 6, 3, 3, 5,30. Så er vi oppe på 3.323 kroner og 6 øre indtil videre. Men vi er ikke færdige nu. Og så siger vi for danske indlån. Det var fordi, jeg skulle overføre nogle penge, fordi det var da, vi skulle købe bordvaskemaskinen og nyt køleskab og alt sådan noget. Så ja. Men det blev ikke lige 6.000 i det hele. Det blev lidt over 5.000, fordi så fik jeg også noget rabat. For ellers så ville det blive over 8.000, hvis jeg ikke fik rabat. Så. Men det skal også en rigtig god til. De er gode til at lave rabat. Så skud til dem. Link til dem nede i beskrivelsen. Og link til farveviften nede i beskrivelsen. De er også altid søde og behjælpelige og svare på spørgsmål og alt sådan noget. Så det er mega fedt. Og så var vi en tur hjem og fix igen. Fordi vi skulle have købt knærække til min jakke og nøgle og sådan noget. Og så fik jeg også købt noget dobbeltklippende tape. Og så købte jeg også lige to forlængerledninger. Alt det kostede 185,50. Plus så er vi oppe på 3.509 kroner i nøre. Og så kom den dag, hvor vi skulle købe bordvaskemaskine og nyt kølefryserskab. Men det kunne vi ikke få med hjem samme dag, fordi det skulle de lige bestille hjem. Men det kostede 6.700 for de to ting, fordi jeg fik rabat, eller så kostede det over 8.000, så det er mega fedt. Så siger vi plus det. Så er vi oppe på 10.209 kroner og 1 øre indtil videre. Og er der mere? Nej, det var der ikke. Så nu kan jeg godt lade være med at optage mere. Og så fik jeg jo selv mit gamle kølefryserskab, som der ikke havde en særlig stor fryser i. Så det købte min far og hans kæreste jo til deres sommerhus på Læsø. Så det fik jeg lige 1800 kroner for. Så det var mega lækkert, så det hjalp lige lidt på det. Men i alt med alt det, vi har købt ind til at få renoveret min lejlighed med maling, skrivebord, bordben, knærække, forlængerledninger, plader til at få lavet mit slangerum, alt sådan noget, og nyt køleskab og bordvaskemaskine, så i alt så har jeg skulle give 10.209 kroner og 1 øre. Så altså, på den måde, så synes jeg faktisk ikke, det er særligt dyrt at renovere min lejlighed på den måde, fordi jeg har fået så mange ting ud af det. Jeg har fået et nyt kæmpe skrivebord, jeg har fået et slangerum, og jeg har fået malet en væg rød og alt sådan noget. Men jeg er ikke helt færdig med at bruge penge på min lejlighed endnu, fordi på et tidspunkt, jeg ved ikke hvornår det bliver, men på et tidspunkt, jeg ved ikke om I kan se det, men på et tidspunkt, så skifter jeg mit fjernsyn ud med et større fjernsyn, og som der er nyere, og som der kan flere ting. For lige nu, så det fjernsyn, jeg har nu, det er 47 tommer, og jeg vil gerne have, at der i hvert fald er minimum 65 tommer, fordi jeg gad godt at have et større et, og så med, at der skal være LED-lys bag på fjernsyn, det kan man godt få det med. De krav, jeg har til det nye fjernsyn, det er, at det er minimum 65 tommer, der er LED-lys bag på, det har enten Quad HD eller HDR, og det skal have 4K. Det er de krav, jeg har til, når jeg skal have et nyt fjernsyn, fordi det vil jeg så gerne have. Jeg vil så gerne have et fjernsyn med LED-lys, hvor jeg kan se rigtig 4K-videoer på og film og alt sådan noget der. Så det skal nok blive fedt. Men det var faktisk alt det for alle de her renovationsblok her. Vi er blevet færdige med min lejlighed, sådan cirka. Vi mangler bare nogle små ting. Vi mangler faktisk kun én ting. Vi mangler at gøre den der bruserforhængsstang ud på mit badeværelse mere stabil, skrue den i væggen, fordi lige nu så er den bare strammet op af væggen. Og den er rødt ned én gang, men det var så heldigvis, hvor jeg ikke fik den i hovedet. Men det kunne jeg da lige så godt have fået. Så den skal skrues fast. Vi mangler bare lige nogle dele. Så, men det kommer hen ad vejen. Det er ikke super vigtigt. Jeg har fået lavet de vigtigste ting, så den sidste ting er ikke super vigtig. Så yes. Så tusind tak, fordi at I alle ville se med i de her, hvad blev
blev det til 7 renovationsvlogs eller sådan noget. Så hvis du godt kunne lide at se med i alle de her renovationsvlogs her, hvor vi har renoveret min lejlighed og gjort den mega fed, så må du gerne give et kæmpe stort like og abonnere til min YouTube kanal og skrive kommentar. Og så skriv ned i kommentarerne, hvad I synes om min lejlighed, og om I synes, den er blevet meget federe end den var før, eller hvordan. Jeg synes i hvert fald, den er blevet meget mere federe, også det der med, at nu sover jeg herinde i stuen, og jeg har fået mit krybdyrsrum, som jeg har drømt om i. Jeg tror faktisk, jeg har drømt om det, om at få et krybdyrsrum i et år eller sådan noget. Og nu har jeg endelig fået det, så det er mega fedt. Og så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til dig, Kasper HC, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til dig, Asta Alsen, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder også rigtig meget for mig. Og så til allersidst, så vil jeg også gerne sige tusind tak til dig, Mads Skovlund, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder også rigtig meget for mig. Så hvis du også gerne vil poppe op på skærmen, ligesom de her tre personer, så er det eneste, du skal gøre, det er at gør den røde subscribe-knap grå og tryk på en lille ringeklokke, fordi så får du notifikationer hver gang, at jeg uploader en ny video, og det vil I ikke fortryde, så tusind tak på forhånd. Nå, men indtil vi ses i min næste video, det bliver så nok en lejlighedstur, fordi jeg har lavet en lejlighed om. Så indtil da, så hej hej!